I have something to tell you. Velkommen til Breaking the News, et lille bitte satireprogram. Der er 30% jokes, 25% vanvid og 45% pap. Det er vores 10. udgave af Breaking the News. Vi er selv rimelig tilfredse med vores vedholdenhed. Yay! Vi har som altid en god nyhed og en dårlig nyhed til dig. Den gode nyhed i den her uge er en stort anlagt demonstration imod kirkeminister Manu Sareens forslag om at lade homoseksuelle blive gift i kirken kun kunne mønstre 19 deltagere. Og man kan sige, det er i sig selv en kæmpe fornøjelse, at der kun er 19 mennesker, der gider dukke op til den slags mennesker. Vi har valgt at illustrere det her ved et billede af en gruppe skeptiske mennesker med kæmpe store hatte på. Det er en kæmpe stor fornøjelse, at der kun er 19 mennesker, der gider dukke op til sådan noget, men det må langt hen ad vejen tilskrives, at demonstrationen bliver afholdt i København, og der er mange af homohederne, der ikke gider tage den lange tur fra Jylland. Demonstrationen er arrangeret af pastor emeritus Mogens Tilsted Christiansen. Pastor emeritus er latin, og ifølge Google Translate så betyder det pastor med halvfed på. Men Mogens, han er rasende. Han er rasende på Manu Sareen og udtalt til Politikken i weekenden: Manu Sareen skal ikke komme her og voldtage vores kirke. Nej, det er rigtigt, pastor. Det plejer at være jer, der voldtager. Den dårlige nyhed den her uge er på fucking samme emne, fordi det viser sig ifølge Kirkeministeriets nye tal, at der stadigvæk er 440.000 danskere, der stadigvæk har noget imod, at homoseksuelle bliver gift i kirken. 440.000, mand! Jeg var slet ikke klar over, at der boede så mange mennesker i Herning. Hvad fanden foregår der? Det klassiske argument imod homoseksuelle vielser. Jeg bliver så rasende af at snakke om det. Det klassiske argument imod homoseksuelle vielser er, at det vil ødelægge ægteskabet som institution og lade to mennesker af samme køn blive gift i kirken. Men til at starte med, hvor nederen et parforhold er du i, hvis du omtaler det som en institution? Hvad er der frugt kl. 15.30? Er du der kun fordi dine forældre er på arbejde? Hvad fanden foregår der, mand? Det giver jo ingen mening. Og til at starte med, er ægteskabet som koncept ikke bare fuldstændig smadret i forvejen? Tillad mig lige at læse op af Lisbeth Dahls Wikipedia-profil. Lisbeth Dahl, født 19. april 1946. I 1966 fik hun datteren Louise med skuespilleren Benny Bjerregaard. I 1967 fik hun sønnen Jakob med en flyverløjtnant i luftvåbnet. I 1970 fik hun datteren Martine med en svensk danser. Fra 1970 til 76 var hun gift med skuespilleren Lars Høj. Fra 1977 til 81 var hun gift med skuespilleren Preben Kaas. Fra 1983 til 86 levede hun i et papirløst forhold sammen med forfatteren Per William Møller Holst, som hun i 1984 fik datteren Elisabeth med. Fra 1987 til 92 var hun gift med lydmanden Claus Volter, som hun i 1990 fik sønnen Gustav med. Fra 1995 til 2000 var hun gift med forretningsmanden Stefan Føns. Undskyld, hvad var det, vi snakker om? Nå ja, det er rigtigt. Det er de homoseksuelle, der ødelægger ægteskabet, for alle andre har tydeligvis stor respekt omkring projektet. Og nu skal vi ud til Rasmus Olsen, der i denne uge har valgt at sætte sig selv en nærmest umulig opgave. Prøv at kigge med her. Mennesker, der er imod homovielser. Hvor findes de nu om dage? Hvem er de? Jeg tager ud for at se, om jeg kan finde en af de 19 homodemonstranter. Måske der er en, der har set dem. Undskyld, må jeg spørge dig om noget? Ja, det må de vældig nok rigtig gerne. Tusind tak. Hvad er din mening om homoseksuelle? Homoseksuelle, eller bøssemænd, som vi andre kalder dem. Jo, jeg har vel samme samfundsholdning som alle de andre. Vi er jo egentlig skide bange for dem i deres røde jakker og kasketter. Men på den anden side, vi skal jo have post. Det er jeg faktisk glad for at høre. Jeg kan høre, du går faktisk ind for homoseksuelle. Tja, jeg er meget liberal. Altså, man skal jo gøre her i livet, hvad man har lyst til. Og hvis man har lyst til at få tærsk med en fastnøgle, hver gang man stiller sig på sin matrikel, så er det vel op til en selv. Ja. Så på en eller anden ret ubehagelig måde, så kan jeg forstå, at du går faktisk ind for homoseksuelle vielser. Jo, jeg synes, det er meget praktisk. Altså, at man samler bøssemændene i par. Så er man jo fri for at cikle bilen rundt, for at
og slå dem i hovedet. Altså, ja, så kan man jo slå 2 fluer med et smæk. Eller 2 bøssemænd med en fastnøgle, som vi siger. Haha, det er herligt. Ja, okay, men... Ved I hvad, nu må de have mig undskyld. Jeg er nødt til at rende, fordi jeg har faktisk en aftale med et par kammerater om, at vi skal ud til min søster og barbere hendes skaldet. Hun har ligget i med tysken. Med tysken, er det ikke 1950 der, eller? Er det ikke... vi er da færdige med krigen, er vi ikke? Nej, det er de da ganske vist egentlig der ret i. Nå, ved I hvad, så gør vi det bare for sjov. Kan de have en bravende dag? Men tilbage til 2012. Ja, det var alt, vi nåede i denne 10. udgave af Breaking News. Vi håber, du har lyst til at se med i næste uge. It's a wrap, boys! Det var 10'eren, mand. Fuck det. Så er der efterfest. Ej, kom nu. Kom nu. Lev lidt med. Perfekt. Super.